Hej vennerne, det her bliver en mega spontan vlog. Jeg ved ikke, om det bare bliver for i dag eller weekenden, men i dag der kommer Annika på min skole og skal synge, og så kommer Kato, og det er fordi, der er mega fest i dag på skolen. Og det er sådan noget, det er en af skolens års største fester og begivenheder noget. Og den her gymfest har jeg glædet mig til rigtig længe, fordi Annika kommer, jeg elsker Annika. Og så snakkede nogle af drengene i klassen om, at de synes lige, at jeg skulle lave en vlog. So I'm gonna do that. Jeg er lige kommet hjem. Jeg har fået et lift af min veninde Maja fra min klasse, så vi kan lige Føtex, fordi jeg skulle lige hente noget, og så går det med hjem. Og så nu har jeg en masse ting, jeg skal nå nu, så jeg har ret travlt faktisk. No. Men det jeg skal nu skal jeg i bad. Jeg har selvbruner på. Gone wrong. Jeg skal lige have vasket af, og så skal jeg lægge nye vipper, fordi min egen vipper crusty musty, men den her mascara får dem til at se ret flot ud, men det er not. Og så når jeg har været i bad og lagt vipper, så kommer min far hjem, så ham skal jeg lige snakke med, hygge med, catch up. Jeg har ikke været hos ham i nogle dage nu. Og så skal jeg egentlig bare til at gøre mig klar, og så bliver jeg hentet af min veninde Jessica, som kører os alle sammen over til Maja. Hun holder sådan noget forfest, hygge noget, men det er kun lige for os piger, fordi det ikke noget stort, bare noget hyggeligt. Så følg med! Hej vennerne igen. Nu er jeg færdig i bad. Jeg er altså lige kommet ud af badet, som man nok kan se mit hår. Men jeg endte med at få mascaraen af. Den har reddet mig, hvilket redder mig hver gang. This one. Den her Clean Up Face Foam fra Plaisir. Deres Young Skin Collection. Altså jeg mener det. Den her, der er næsten ikke mere tilbage. Altså det er en lifesaver, jeg mener det. Den redder din hud hver gang. Ja, men nu skal jeg lige have noget tøj på. Måske der står bare et håndklæde lige nu. Og så skal jeg have lavet min vipper. Okay, hej igen med dig. Nu ser jeg sådan her ud. Der er ret rodet på min værelse, så jeg vil ikke lige tage af det. Men jeg vil bare lige vise jer, hvad jeg har tænkt mig at tage med i dag. Fordi at jeg har ikke noget at købe ind. Ja, men jeg har en lille bitte smule fra nytår, ikke? Så det jeg har, det er den her barefoot vin. Jeg ved ikke engang, om jeg vise det. Ja. Jeg har den her vin. Jeg elsker den. Den smager mega godt. Og så har jeg også to hernede. Så har jeg to af de her grønne Singy Lime, I don't know, breezer på dåse. Har jeg to af dem. Og så har jeg en eller anden, det ved jeg synes det ikke hvad. Jeg tror det er gift. Noget, I don't know. Og så har jeg den her, som jeg lige kommer til at snuppe. Sådan nogle juleshots med chai latte smag. Og jeg kan faktisk rigtig godt lide dem. Virkelig underligt. Jeg elsker chai latte, så det er nok derfor, jeg så godt kan lide dem. Ja, og så har jeg en lille shot, må jeg godt sige ordet vodka. Et lille shot Smirnoff. Og så har jeg købt denne her til, så jeg ligesom kan blande min yndlingsdrink i hele verden, som er vodka Red Bull. Yes, det er de 4-5 ting, jeg egentlig har. Men jeg tænker egentlig også, det er nok, fordi det er jo kun til fordi til selve gymfesten, der må man jo ikke tage noget ind, der køber man altid. Så. Men nu tænker jeg, at jeg har 8% på min telefon, så jeg vil lige sætte den til laderen, høre lidt musik, og så vil jeg egentlig bare lave mine vipper. Yes. Hej vennerne, nu er jeg færdig med at lægge vipper. Ja, det er stadigvæk mig, hvis I vil vide det. De er blevet ret crazy den her gang. Jeg er ikke tilfreds med det her øje. Jeg føler, der er sådan et hak, et eller andet sådan her-agtigt. Jeg ved det ikke. Men ja, det er mine vipper. Og ja, de er måske blevet lidt crazy, men igen, det er mega fest i dag. Jeg gør alt crazy i dag, så ja. Nu er klokken 4:45, og jeg skal være omme hos min veninde klokken 17. Så jeg har fucking travlt. Så jeg vil egentlig bare begynde at lave mit hår, tænker jeg. Og så laver jeg min makeup bagefter.
Yes. A few moments later. Hej venner, så jeg var lige pludselig sådan fucking stresset, fordi tiden den rendte bare, og jeg ved ikke, ja. Men nu har jeg lagt makeup. Jeg har taget næsten en outfit på, jeg mangler lige den aller sidste detalje. Viser jeg lige om lidt. Men nu skal jeg til at lave mine læber, og jeg ved ikke, om jeg vil bruge den her Juicy Balm, eller om jeg vil bruge den her fra Gush. Lumi Lips hedder den. Den er fucking god, den her, virkelig flot. Men det er den her altså også. Og så mangler jeg lige at få ringen, øreringen. Ja, jeg har vasket min selvbruner i, men det kan ikke komme af. Jeg mangler min ringe og min ørering. Og skal lige pakke det sidste, og så er jeg egentlig klar. Jeg har bare taget den her på, det er mega nemt. Det er bare sådan en, det ligner læbremad, it's not, men det ligner det bare. Jeg tænker, jeg tager begge de her to med i min lomme. Så jeg lige kan fresh up. Og så måske en bronzer også i min taske, eller sådan et eller andet, ikke? Så jeg lige kan fresh up. Men ja, så nu er jeg egentlig så nogenlunde ready. Nu skal jeg lige have den vigtigste detalje på, det er mine støvler. Ja, dem skal jeg på nu. Og så skal jeg have smykker på. Jeg har fået alle mine ringe på, mine armbånd lige ekstra, fordi jeg elsker armbånd. Jeg har 2 på fra Pilgrim, og så har jeg 1 på fra den her guld hårting fra Shein, og den her, jeg ikke ved hvorfra. Jeg står imellem de her øreringe, cute små hoops, og så dem her, men jeg hælder ret meget til dem her faktisk. Så dem tror jeg lige, at jeg tager i, og så skal jeg lige pakke en lille taske. Og så kommer min veninde faktisk og henter mig lige om lidt. Okay venner, så jeg er lige ved at drikke det sidste af min vodka Red Bull. Altså jeg elsker vodka Red Bull. Men jeg vil lige vise jer, hvad jeg har pakket. Jeg har bare pakket i sådan en her Marta-pose. Jeg har pakket ret meget. Jeg har pakket 2 toppe til min veninde. Hun ved ikke, hvad hun skal på endnu. Men hun er kørt, det er hende, der skal hente mig. 2 toppe til hende og en blazer. En sort, normal stofblazer. Så har jeg pakket, den er i hvert fald. Så har jeg pakket et krøllejern og en glattebørste. Fordi jeg ved ikke, om jeg vil have mit hår krøllet eller glattet. Jeg tænker, jeg vil have det glattet. Men nu har jeg bare pakket begge dele, så kan folk også låne det, hvis de vil det. Og så har jeg pakket det eneste alkohol, jeg har. 2 af dem her. Og en vin. Det er de 3 ting, jeg har. Og jeg tænker egentlig også fint nok. Jeg tænker nemlig, at vi skal ned på Freddy's Bar her. Når vi er færdige med gymfesten, slutter klokken midnat. Og jeg har en fri drinksbillet, så jeg kan købe en øl dernede. Så det tænker jeg egentlig fint nok, og så køber jeg nok også lidt til selve gymfesten. Og så tror jeg lige, at jeg tager en bronzer med til at lige fresh up her. Jeg tager bare min sædvanlige bronzer med. Den er rigtig god, det er den her fra Revolution. Og så tager jeg bare lige min elskede børste med, jeg elsker den, der er sådan nogle rinsten på. Jeg elsker den, synes den er gudsmuk. Og nu skal jeg egentlig bare have mine støvler på, og så er min veninde her faktisk lige om sådan 5 minutter. Nu er vi nået til det, som jeg glæder mig allermest til, at få hele mit outfit fuldendt. Og ja, jeg skal have de her brune læderstøvler på. Der er mange, der siger, at det ligner ridestøvler. Det synes jeg ikke selv, at, altså jo, det måske kan godt ligne det lookalike. Det er dog ikke ridestøvler overhovedet. Der er en lille hæl på, den er ikke særlig stor, men jeg synes, det er mega ubehageligt at gå i noget, der har sådan en her hæl. Det er ikke rart, man rikker rundt, man får ondt i fødderne, men får vabler sådan lige heragtigt. Men ja, jeg har fået nylonstrømper på, så det er mega nemt at bare lige glide i dem. Så tænker jeg bare lige at tage dem på, og så kan jeg lige vise jer mit færdige outfit. Okay, ikke lige mind, at der er mega rodet inde på mit værelse, men det her, det er fedtet. Ja, det er en brun læderblæser, bare en basic hvid serratop. En lille hvid denim nederdel, mine nylonstrømper og mine støvler, som fuldender outfittet. Ja, jeg elsker det. Jeg synes, det er virkelig cute, smukt. Kig lige min hund, baby. Love. Nå, ja. Nu, altså mit hår det er jo ikke færdigt. Mit hår det er, jeg skal lige have det ret og lige have det glattet og sådan lige fikset. Men nu skal jeg egentlig bare have parfume på, og så går jeg egentlig ud og venter på min veninde, som jeg har lige om 2 minutter, tror jeg. Ja, håber I kan lide det. Hej venner, klokken den er nu 17.47, og vi skulle egentlig have været om til forfesten noget klokken 17. Men min veninde, der skal køre, hun er lige lidt forsinket, og hun skal hente alle op, sådan samle alle op vidt forskellige steder i Varde, og sådan rundt om Varde og sådan noget. Men ja, jeg er klar, hun er her lige om et par minutter, nu burde hun være. Jeg har hele min taske fuld op, altså den er så tung. Jeg kommer ikke til at have nogen jakke med, fordi jeg tænker, at den er jakke nok i sig selv. Jeg synes bare, min jakke den er sådan skinnende, det er så sygt dumt ud.
Ja, så den tager jeg ikke med, så jeg må bare fryse. Men jeg har jo et par bukser og en hoodie med, hvis det nu bliver alt for koldt. Så ja, men hun har faktisk lige skrevet, så jeg tror hun er her nu. Så jeg går egentlig bare ud af, slukker musikken, og ja, så tænker jeg bare, at jeg opdaterer. Jeg ved ikke, om jeg opdaterer hen, hvor vi holder sådan noget forfest-hygge, eller om jeg først opdaterer, når vi kommer ind på skolen. Det må vi lige finde ud af. Hej hej! Okay, så min veninde, hun har lige ringet og sagt, hun var her nu, så nu er jeg gået, og fuck, hvor er det koldt uden nogen jakke. Men det er ikke slemt. Men jeg tænker, at det går lidt over, når vi lige har drukket lidt voksensaftvand. Jeg venner, nu er vi kommet hjem til Maja, og vi er i gang med at krølle og glat hår og lægge væk op på nogen og sådan noget. Ja, og så skal vi egentlig bare snart afsted. Vi begyndte at hyggedrikke lidt inden. Men ja, nu skal vi snart afsted. Okay, så det er ved gymfest nu. Annika kommer snart. Ja! Okay, Annika, hun går på om et par minutter. Så vi glæder os. Følelser blandet, du slår os på jorden under på tro, noget som helst. Har du overvejet, at du bare som jeg har det? Jeg taler højere nu, og for dig så vil jeg blive ved. Men måske kunne vi blive. Jeg går gerne i søvn, kan vi knuse. Jeg er lige kommet til at sende 800 kroner til min papfar, i stedet for at anmode om dem. Det er ikke godt. Det er skidt. Så jeg lige skrev, sorry, og så har jeg bare lige fordoblet beløbet. Altså 800 plus 800, jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske det. 1480. Ja, noget af det, jeg siger 1500 eller sådan noget. Ja, jeg har lige anmodet ham om, så det beløb, jeg har sendt ham. Plus det beløb, han skal give mig. Ja, fucking pinligt. Men i hvert fald, det har gjort, at jeg slutter om cirka et kvarter 10 minutter noget. Og så slutter på Mækken, fordi vi er vi har røvet så har noget mad. Og når vi har været på Mækken, så tager vi ned på Freddy's Bar. Ja, så hun så lige har vi sådan, at man vil ikke være med det, ja. Og skal ned på Freddy's. Jeg har en Freddy's drink til gratis. Mega lækker, så jeg kan få en øl noget på Freddy's gratis. Og så skal det bare være der nogle timer. Og så tror jeg, vi skal hjem efter. Sille, hun skal på Mækken, det skal vi ikke. Ja, hun er pikke stiv. Nej! Og hvad så? Tak for det. Tak for det. Vennerne, så er vi på vej på Mækken. Vi er ret crusty musty. Vi har været til Kato og Annika. Det var fucking fedt. I har allerede set clips af det. Her er Mikkeline. Jeg har set hende før mange gange. Været 2-3 gange eller sådan noget. Yeah. You know, like, I'm famous like that. Vi er på vej på Mækken igen. Det var sådan et ritual. Vi er altid på Mækken efter gymfest. Vi er mega sultne, så det skal nok blive fedt. Jeg har en, en point reward ting. En cheeseburger, og så skal jeg lige købe lidt ekstra. Hvad skal du have? Det ved jeg ikke. Nej, det ved vi ikke endnu. Men vi er mega sultne, og vi glæder os mega meget til at komme på Mækken. Vi skal bare lige skynde os lidt. Og jeg har fucking støvler helt på, og det går ondt at gå i. Yeah. Men ja,
Oui, nique ta mère. Hvad var det for noget tysk ord? Nej, det er fransk. Det betyder fuck din mor. Ja. Fuck din mor. Ja, selvfølgelig. Oui, nique ton père aussi. C'est trop bien ça. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig, jeg forstår. Ja. Men jeg er on the way now. Ouais, on est... Ja, det. Så mig og Mikkeline, vi har skrevet på Mac'en nu. Jeg har lige bestilt en helt tasty cheese-menu. Jeg er røvsulten. Jeg har kun fået pølsehorn i dag, så jeg er så sulten. Jeg ved ikke engang, om hun har bestilt, men ja, det burde komme lidt med. Der er ikke mega mange herinde, så det er ret lækkert. Der står din er klar. Hvad? Der står 63 Er min allerede klar? Det ved jeg ikke, men måske skal vi gå op. Skal vi godt? Ja. Men ja, og så når vi har vi æder her. Din er ikke klar, så... Er min ikke klar? Nej, okay. Men når vi har så skal vi ned på Fælles Bar, og så skal vi lige drikke lidt mere, og så skal vi være hygge. Så skal vi måske gå rundt i Varde, I don't know, hvad vi nogle gange gør. Og så tænker jeg, at jeg går hjem. Nå, så vi har lige været på Mac'en. Og vi er også mega fede i Mac'en, mega lækkert, vi er alle sammen mega sultne. Og nu er vi nede på... Hvem fuck går om bag os? I don't know. Men nu er vi nede på Fælles Bar. Mega hyggeligt. Jeg ved ikke, om vi kommer ind. Der er kun 2 ud af 5 af os, der er gamle nok. Jeg har lige taget min hoodie på ind under den her brune blæser. Det ser virkelig godt ud, virkelig grimt, men jeg fryser mega meget, så jeg bliver nødt til at sætte min trøje på. Jeg tror måske, jeg skal sætte sådan bukser på, når jeg kommer ned på fedt. Jeg har kigget på Fælles. Men ja, nu vil vi se, om vi kan komme ind dernede. Det er ikke sikkert, jeg havde at være 17, men ja. Klokken er 1:30 nu, og vi har været på Fælles, og nu er vi på Big Ben. Fælles blev vi sådan lidt smidt ud fra, men Big Ben, det går egentlig fint nok. Man sidder bare ovenpå, chiller lidt. Det er ret sjovt. Det er ret sjovt og kaotisk det her. Okay, jeg står lige foran en der. Men vi var inde på Big Ben, og lige præcis så kommer Popo derind. Altså politiet, ikke? Ja. Og vi er jo sådan underage-agtigt. Ja. Så mig og min veninde, vi løb, da de gik ud på toiletterne for at tjekke, der gemte ud på toiletterne. Så vi sprintede bare ud. Og nu vi står i en eller anden gyde, hun er lige deromme bag ved den der ting. Men ja, vi sprintede bare ud. Hvis andre veninder og venner, de sidder bare derinde. Sådan, de sidder bare derinde, som om der intet er sket. Der er også nogle af dem, der er gamle nok, men der er også nogle af dem, der ikke er. Så ved jeg lige. Og jeg gider ikke have nogen bøde for at være i næste sted, hvor jeg ikke lige er gammel til at være. Så ja, nu er vi sprintet ud. Jeg ved ikke lige, hvor fanden de andre er, og hvad de vil, og hvor de vil hen. Men ja, hyggeligt. Nu står vi her. Nu er min veninde på vej hjem til mig. Jeg bor sådan 2-3 minutter fra byen. Altså sådan fra midtpunktet. Jeg bor vitterligt lige midt i centrum. Jeg er nu lige på vej hjem til mig. Vitterligt for bare at ligge under min dobbeltlys for at få varme lidt, fordi fuck, hvor fryser vi meget. Og så når vi lige har fået varme lidt, så går vi ud igen. Ja, det er status. Okay guys, klokken den er 1:15 nu. Bare tag den. Klokken er 1:15 om natten. Vil du komme hjem til mig? Jeg stod lige og spiser et stykke salamipils. Jeg synes ikke, den her dufter noget. Jo, den gør. Der er bare glitter i. Ja. Jeg er mega sulten. Jeg kan dufte hele herinde fra 7. Jeg virkelig ikke noget. Det er din lugtesens, der er mærkelig. Det kan godt være. Nå, ja. Og wow. Jeg vil gerne have noget mere at drikke. Men der er ligesom ikke noget, der har åbent nu, udover fucking Circle K. And we hate Circle K, fordi det er så dyrt. Expensive. Vi skal lige have varmen, og så skal vi afsted igen. Fuld på farten, venner. Vi så efter, vi var hos mig, så gik vi så på Big Ben igen. Der kunne vi sagtens komme ind igen, og så, så var vi der lidt, jeg ved, 2 timer eller sådan 2,5 timer eller noget. Nu er vi on our way home. Nu er klokken 3:10 midt om natten, og mig og Siv var hjem til mig. Siv skal bare sove hos mig i nat, fordi at det er hyggeligt. Min stemme er fucked, fordi men det bliver den altså efter gymfester. Jeg ender altså med at synge og skrige for meget, så min stemme er fucked. Jeg er på vej hjem. Jeg har min hoodie på, men jeg har ikke bukser på, fordi jeg ved ikke, hvad jeg har lavet med mine ben, men mine strømbukser, de er reddet helt op. Og det ligner sådan noget huller fra 80'erne, men ja, det er det altså ikke. Jeg ved ikke lige, hvad jeg har lavet. Men ja, nu er jeg on my way home. Og vi er hjemme lige om sådan 5 minutter.
Ja, og så går vi egentlig bare i seng nu. Og så tænker jeg lige, at jeg opdaterer i morgen. Godnat. Godmorgen, venner. Klokken den er 8:15 om morgenen. Jeg har vågnet cirka en time. Så hun er lige vågnet. Og jeg vågnede, fordi at jeg ved ikke engang hvorfor. Jeg skulle bare have noget vand. Men min papfar, han har lige ringet og sagt, at min familie i Skjern, de kører til IKEA. Aarhus, eller jeg ved ikke lige, hvor fanden det ligger han. Men de kører til IKEA i dag, om jeg ikke lige vil med. Så siger jeg, jo, det vil jeg gerne. Om så skulle jeg lige tage det første tog, der går tilbage til Skjern. Der var både min mor. Ja, der går først lidt 10:30. Og klokken er 8:15. Så sådan, der går lige ret lang tid. Men ja, jeg ved ikke, jeg tror vi vil på Mækken nu, massiv efter noget morgenmad. Fordi det er bare dagen der på i dag. Vi har det begge to elendigt. Så yes. Min stemme er stadig smadret. Så det er bare pissefedt. Okay, vi er på vej ned på Mækken. Jeg ligner en Oompa Loompa, som Bastian kaldte mig i går. Ja, han kaldte mig en Oompa Loompa på grund af mine hænder. Ikke godt. Men vi er næsten nede ved Mækken nu. Vi skal bare have pomfritter og kold cola. Det er lige det, vi har lyst til. Og jeg glæder mig, fordi fuck, jeg er sulten. Okay, jeg ved slet ikke engang, at man kan høre mig på grund af vinden og alle bilerne. Men jeg har været på Mækken med 7. Og jeg har lige en her cola tilbage, så den har jeg lige taget med. Altså, det er minus 1 million grader. Fuck, hvor er det koldt. Og det blæser bare mega meget, og det er ikke ret. Men heldigvis så er det sådan okay vejr, så det regner ikke, så det er jeg meget glad for. Ja, nu skal jeg hurtigt hjem og pakke hjem til min mutti. Og så skal jeg faktisk bare hurtigt derhjemme. Mit tog, det går om sådan kvarter 20 minutter, så jeg har virkelig travlt. Ja, og så skal vi til IKEA. Og jeg glæder mig ret meget til, for jeg elsker IKEA. Hej igen, venner. Nu er klokken 10:30. Jeg er lige kommet ud på rette station. Der på toget. Og jeg er kommet med et par minutter. Jeg fryser mega meget. Jeg har det elendigt. Ja, jeg tænker egentlig, at vloggen den slutter her. Jeg skal jo i IKEA, men det er ikke mega spændende at se mig være i IKEA. Så jeg tænker egentlig, at vloggen den slutter her. Jeg håber, at I kunne lide at se med, og det var lidt sjovt at komme med til megafesten. Og så ses vi egentlig bare næste video. Hej!